Så er vi kommet til huset igen, og i dag der er vi på det, vi kalder for foraflevering. Det vil sige, at vi skal mødes med byggelederen, og bygherren kommer her også i dag, og vi skal gennemgå huset fra A til Z. Det her tilsyn, som vi har her i dag, det er i min verden et af de absolut vigtigste tilsyn, vi har, fordi i dag der skal vi have tjekket hele huset for samtlige fejl og mangler. Og fejl, det er jo, hvis der er noget, der er lavet forkert, som skal laves om og udbæres inden slutafleveringen, inden nøgleoverdragelsen. Og manglende, det er jo de ting, der stadigvæk mangler at blive udført, som ikke de har nået endnu, og fair nok med det. For eksempel så noget som gummifuger, det er jo noget af det, der bliver lavet et par dage før slutafleveringen, så ikke der bliver en masse skidt i det. Men det betyder altså, at vi skal have tjekket samtlige overflader, og det er både udvendigt og indvendigt. Det er murværk, det er tag, vi har gjort sten klar, vi kravler på taget. Vi skal have tjekket det hele for, om det er ok, og alle de ting, vi overhovedet ser, det bliver samlet på en liste til byggelederen, så han har de her cirka 10-14 dage, gerne den periode, så han kan nå at få det udbedret inden slutafleveringen. Så vi står med et næsten fuldstændig komplet færdigt og kontrolleret hus til slutafleveringen, så ikke der ligger noget, der venter til slutafleveringen. Så det skal vi have i dag. Og jeg skal også have tjekket vores rapporter for alle de tidligere tilsyn, vi har været på, hvor vi gennemgår samtlige opfølgningspunkter. Der har jo været nogle anmærkninger, og jeg kan se, at jeg har 10 punkter har jeg her, som vi også skal rundt og se, om det blevet udbæret. Er det også lavet korrekt her efter udbæringen? Og få lavet en aftale om, hvis ikke det er, at det skal altså nås, inden at huset det bliver afleveret. Så forafleveringen, synes jeg, er et ekstremt vigtigt tilsyn, hvor vi kontrollerer alt. Alle fag. Der er ikke et fag i dag, der ikke bliver kontrolleret. Det eneste, det skulle lige kunne være gummifugerne, som kan afvente. Ja, det er ikke lavet endnu. Så det bliver lavet lige et par dage før selve slutafleveringen, også efter der er blevet gjort hovedrent og sådan noget. Så lad os gå i krig med det og komme ind og se, hvad det er, der måtte være. Vi er ikke startet endnu, så alt er jo første gang, vi ser det nu her. Så det glæder vi os til. Så følg med. Så er vi kommet indenfor i huset. Vi kører selvfølgelig både udvendigt og indvendigt tilsyn i dag. Herindenfor, siden vi har været her sidste gang, så er alle overflader jo faktisk lavet færdigt nu. Der er lavet lofter, der er lavet gulve, inventar er sat op, malerne har malet alle væggene, og der er lavet fodpaneler og gerægter og det hele. Så det er jo mere eller mindre, eller VVS har jo også monteret, så huset er jo stort set næsten færdigt til indflytning. Men alligevel så går vi det selvfølgelig igennem og funktionstester alt med koldt og varmt vand, om strømmen virker over det hele. Og vi tjekker også alle de her overflader for, om der er noget, der ikke fungerer hensigtsmæssigt, om der ridser og skrammer og sådan noget. Bygherren, de var her i går og lavede sådan set deres egen gennemgang og gik det igennem. Og det tager vi selvfølgelig sammen med dem, de er lige kørt. Vi har gået huset igennem sammen med dem og sammen med byggelederen. Og der er selvfølgelig altid nogle punkter, hvor man måske er lidt uenig. Byggelederen er ikke helt mener, at det er godt nok, og vi kan måske stå og sige, at det ligger sådan lige inden for grænsen, og bygherren så måske også kan sige, at det vil vi ikke finde at sige, eller det kan det virkelig være rigtigt. På den her aflevering her, så er det faktisk fornuftigt, det vi har set her. Det er virkelig småting, der er her. Det er en rigtig pæn aflevering. Det er super flot malerarbejde og snedkerarbejde og inventararbejde, der er lavet her. Der er selvfølgelig også lidt ridser og skrammer, og det er der blevet gjort opmærksom på. Men jeg vil lige prøve at tage lidt med igennem, hvad det egentlig er, vi selvfølgelig kigger på. Vi kigger jo som sagt på samtlige overflader, men for eksempel den her, det er så lidt og ubetydeligt, men selvfølgelig skal det stadigvæk laves. Her er der en lille ridse, og det er jo selvfølgelig altid
lidt utaknemmeligt med sorte vinduer og hvide vægge, og der skal altså ikke meget til, før at det kan ses. Og bygherren har sat den hvide lap her, og vi godkender den med den blå, og byggelederen siger selvfølgelig, at det bliver spartlet og malet, så det passer til afleveringen. Og sådan har vi jo ellers gjort det over det hele. Vi har simpelthen gået rundt og sat blå tape, og for eksempel her, jamen så er der jo, altså det er jo ikke meget, men selvfølgelig skal det lige males med, at der er de her variationer, og her var det så lidt skidt, der var på. Så generelt, hvis vi prøver at kigge herinde i stuen, jamen så er der måske 10 stykker blå tape her, og det er det, vi kalder for en rigtig pæn aflevering. Det er godt malerarbejde. Generelt står det super flot. Så har vi noteret de her sådan, blå lodrette stykker tape, som indikerer de her samlinger i filten. Og hvis man skal prøve at have en drøftelse omkring det, så er det lidt et issue her i branchen, fordi det hedder sig, at filtsamlinger må gerne kunne ses. Det er ikke fordi, de skal være helt væk. Og det er jo i dag, malerne sætter jo spartler væggene og sliber dem, og så sætter de filt op, og så maler de det jo 2 gange. Og det hedder sig, at det skal males heldækkende, og det gør de 2 gange. De maler, og så kommer de så tilbage nu her, når paneler og gerægter og det hele er lavet, så laver de akrylfuger op ved loftet og sådan noget, og ved paneler og alt sådan noget. Og så maler de så ellers den sidste gang, og så tilbage er der så alt det her reparationer, som vi så har fundet i dag. Og personligt, vi kan ikke indstå for de her samlinger, der er i det hus her. Men byggelederen siger, at det er som det er. Der bliver ikke lavet om. Man skal acceptere synlige samlinger i filten. Og det vil vi også gerne langt hen ad vejen. Men lige nøjagtigt i det her tilfælde, så synes vi, de er så markante, at det burde have en gang maling ekstra. Og egentlig så sådan en væg som den her, det er også en lysvæg. Det ved vi godt, at lyset kommer jo fra det her store vinduesparti, og man kan se det med sidelys på, og så kan man se virkelig mange ting. Men selv når det er mørkt her, selv når det ikke er, og vi står her cirka 2-3 meter fra, så kan vi stadigvæk se de her samlinger her. Og det mener vi ikke, at man skal acceptere. Så det er vi ikke enige om. Vi påpeger det. Bygherren er selvfølgelig utilfreds med det. Og byggelederen mener, at det er, som det skal være. Så det er altså der, den lander. Vi kan ikke presse det igennem og sige, at vi forlanger, at det skal males. Vi er utilfreds med det, og vi påpeger det. Så den står sådan tilbage som en uafklaret tvist, og det er lidt ærgerligt, at man når dertil. Det er stort set, det er ofte, at vi ser det på de her filtede huse, og egentlig så skal der ikke så meget til for måske lige at få dem give en gang ekstra maling, så vil det være væk. Men den står altså tilbage på malerarbejde. Ja. Herinde i badeværelset, det er jo også fuldt og færdigmonteret. Der mangler et badekar, men det er bygherreleverance, så det kommer senere. Herinde der tjekker vi også for alt det finisharbejde, der er. Klinkerne er jo monteret, og fliserne er på væggene. Maleren har malet færdig, inventaret er monteret. Og nu er det jo efterhånden 2,5 måneder siden, at flisarbejdet er lavet her. Så jeg tjekker blandt andet hele gulvet. Nu har jeg gjort det, jeg vil ikke forstyrre hele videoen med det, men jeg tjekker hele gulvet for, om der skulle være nogle fliser, der er løse, og især altid ude ved kanterne. Om han har gjort det godt nok, det har han her. Noget af det, vi bemærker med det samme, det er jo hernede. Hernede er der sket et eller andet med de her sokkelklinker, og det skal selvfølgelig laves og sættes ordentligt fast, og det skal fuges, og det skal males ind igen. Så det bliver lavet. Vi har været igennem alle inventaret. Vi tjekker samtlige overflader på inventaret, og det der sker her, det er, at det her håndtag ligger jo oven på inventaret, og bordpladen er lagt ned helt oven på inventaret, så når den her den lukker, jamen så skraver den altså på her i underkant af bordpladen, og det giver nogle ridser, og det skal selvfølgelig ændres. Samtidig så har de lavet de her udsparinger
i skufferne af hensyn til afløbene og sådan noget fra herinde fra vasken. Og i det tilfælde her, så går det altså ikke så langt ned, andet end at det kun er det øverste inventar her, hvor der skal være den her udsparing, så den kan lukkes helt til bagsiden. Den nederste hernede, den skal skiftes til en skuffe i fuld dybde, så man får hele fladen, fordi den sagtens kan lukke ind til her. Så det går vi også ind i og sikrer os, at alt er ok. Vi tjekker hele inventaret for ridser og skrammer på alle kanter og sådan noget. Og det er dælme vigtigt, at man får gjort opmærksom på det. Her kan jeg mærke, der sætter noget plastik også. Så det tjekker vi op på. Vi kigger finish, og for eksempel lige her, det er jo altså en typisk smutter, at her, der er der ikke blevet fyldt helt ud. Jeg håber, I kan se det på videoen. Og det skal selvfølgelig også lukkes af, så når man så dels at der ikke kommer noget vand ned, og også at det er nemmere at gøre rent. Så det bliver også lavet. Så. Ellers er alt andet herinde ok. Så det er lige de her sidste ting, der skal med. Ja. Ja, som sagt, så funktionstester vi alt her i ejendommen også. Og den her sag her, der skal bygherrer selv stå for hårde hvidevarer og levering og montering af bordplader. Så det kan vi selvfølgelig ikke teste, og det har jo heller ikke noget med byggefirmaet som sådan at gøre. De har leveret M-hætten. Den er der ikke sat strøm til endnu. Men som sagt, vi funktionstester også for at se, om det hele fungerer. Og herinde i viktualrummet, der er der lys på, og det her der er altså desværre konstant, fordi vi kan ikke slukke det. Så der er et eller andet her, der er lavet forkert, som gør, at den lyser konstant. Og det skal elektrikeren selvfølgelig have at vide, og han skal nå at komme herud, og enten selvfølgelig få det til at fungere. Og formentlig den lampe her, har vi så hørt fra bygherren, at den har faktisk stået og lyst konstant nu i langt over 1,5 måned. Og det skal den ikke, så der skal også monteres en ny lampe, så de får en ny lampe fra starten af, at de overtager huset. Så det går vi altså også ind i. Ja. Nogle af de tidligere tilsyn, vi har været på, der har der jo været nogle opfølgningspunkter. Og der var jo en vandskade her på et tidspunkt, hvor byggefirmaet reagerede aldeles hurtigt. Så det fik ikke de store konsekvenser, og de fik det også tørt rigtig godt ud. Der kom et eksternt firma på til at sikre, at vi havde fugtighed ned på det niveau, det skulle være. Der blev målt fugtighed i træ, og der blev målt fugtighed i døre og vinduer og det hele. Så blev det lukket til igen, og alt er godt. Det blev håndteret super professionelt. Nu er vi jo her tæt på aflevering, og nu vil jeg jo gerne sikre mig, at tingene så er udbedret. Alle de her opfølgningspunkter, vi har haft undervejs i byggeriet, og som jeg nævnte lidt tidligere, har vi 10 af dem, som vi stykke for stykke simpelthen går igennem og sikrer os, at det nu også er lavet håndværksmæssigt korrekt. Nu er det jo vinter her, vi har frost udenfor, og derfor har jeg taget mit termografikamera med, og det er jo altså en sladderhank om noget er. Og når jeg kigger på den her vandskade, som der tidligere har været lavet her, så kan jeg godt se heroppe på loftet, at der er altså et eller andet galt her. Når jeg måler temperaturen på skillevæggene og på ydervæggene og på loftet, og så især det grafiske billede, som vi får her på et termografikamera, så kan man tydeligt se, at der er altså noget galt her. Og det er lige nøjagtigt det, at vi havde den her tidligere vandskade, så der er stadigvæk noget heroppe, som gør, at vi har den her meget lokale, hvis ellers jeg filmer rundt på alle de andre steder, så er der ingenting her. Men det er der altså lige der. Og derfor bliver de nødt til at demontere det her loft, og op over loftet sætter der jo gipsplader. De bliver nødt til at demontere gipspladen, komme op og så se, hvad er det, der er årsagen til det. Formentlig er det nogle samlinger i isoleringen, der ikke er trykket ordentligt sammen, og det gør, at der er træk lige så snart isoleringen ikke ligger fuldstændig knas, altså ligger helt tæt op ad hinanden. Bare der opstår den mindste spalte, jamen så opstår der træk, og det kan man se så tydeligt her på termografien. Så jeg har bedt byggelederen om at få åbnet op, og også få dokumenteret, at hvad er det, der er galt, og så selvfølgelig give os nogle billeder af, at nu er det altså blevet udbedret, sådan så vi ved det. Samtidig så har jeg jo så prøvet at gå rundt til andre steder i huset for at se, om alt er godt.
Og teorien den er sådan, at når jeg måler temperaturen på en skillevæg, som jeg har varme på begge sider af, så er det den korrekte temperatur i huset. Her er det 20,23 grader. Det er altså temperaturen i rummet, og det kan vi også sagtens mærke, at der er den temperatur. Så er reglen sådan på de her nye huse, som vi har i dag, at temperaturen den må ikke falde mere end 1 grad til en ydervæg, og her måler jeg også 19,8 grader. Og det indikerer jo, at selvfølgelig er det godt isoleret. Og det er det. Det er super fint. Når jeg så kommer op til loftet herop, jamen så får jeg jo lige pludselig et grafisk billede af igen, at der er altså et eller andet galt her. Og især når jeg kommer over i hjørnet her, så kan man tydeligt se, at der sker altså et eller andet op på loftet her. Og bemærk lige temperaturen i det indvendige hjørne der, den falder helt ned til 14,1 grader. Og væggene, hørte vi jo, var op til 20 grader, så der er altså et temperaturfald på 15 grader, eller på 6 grader her. Og det skal ikke være meget, nu er det helt stille her i dag. Hvis det havde blæst lidt, så har garanteret været endnu koldere. Jeg kan måle, nu fik jeg den lige ned på 13,7. Grænsen for skimmelsvamp, den ligger på 13,2 grader. Det er der, skimmelsvampen kan begynde at opstå, hvis også der er fugt til stede. Det her, det er altså soveværelse. Og det betyder, at der vil alt andet lige blive udskilt noget mere fugt. Og det er en naturlov. Varm, fugtig luft vil altid give kondens på en kold overflade. Og det vil jo kunne medføre, at hele det hjørne her vil blive opfugtet, og i værste fald vil der kunne danne sig skimmelsvamp. Det har vi selvfølgelig noteret for byggelederen, og han har også lovet, at han tager altså hul på det her hjørne. Og om lidt så går vi lige udenfor og kigger, fordi jeg har formentlig spottet, hvad det er, der er galt udenfor. Men det gode er, at der selvfølgelig bliver taget hånd om det, og loftet skal ned, og vi skal op og se, hvad der er sket deroppe. Så det er jo kun her om vinteren, at vi kan bruge det her termografikamera. Der skal være en forskelstemperatur på gerne 20 grader mellem udvendig og indvendig. Her har vi 20 grader indvendig, og der er cirka -2 udenfor. Og det gør bare, at vi med fordel kan bruge et termografikamera til at se, er der nogle steder, hvor der er noget, der halter lidt her. Jamen, så kan vi tage fat i det på den måde, uden at lave destruktive indgreb. Så det er et godt værktøj at have med som byggesagkyndig også. Og nu vi har termografikameraer, der har med i dag, så er det jo selvfølgelig også oplagt at sådan lige at få tjekket, om alt er ok med hensyn til gulvvarme på huset her. Og noget af det, som jeg jo kan se, og kunden bygherren spurgte i øvrigt også til det, her kan vi jo tydeligt se, at der er gulvvarme på selve gulvet, og herover har vi døren ind til viktualierummet. Vi kan se på overfladetemperaturen, at gulvet har 23 grader her, og det giver så de her 20 grader i rummet her. Og så kan vi jo se, når jeg måler herinde, så falder den til 19,2 grader, og det er jo fordi, vi har et viktualierum derinde, og kunden spurgte til det, hvordan sikrer vi os, at vi har det her kolde rum. Det har jeg nu kunnet bevise for dem og sige, at vi har i hvert fald cirka en 3-4 graders forskel i gulvoverfladen her. Når jeg nu termograferer alligevel, så synes jeg jo, det er meget interessant at prøve at se, hvor tydeligt man egentlig kan se, hvor gulvvarmeslangerne de ligger henne. Og de her sådan lidt kraftigere steder, hvor der ligger en tydeligere varmekanal, det er jo også, den kommer også her igen. Her kan vi tydeligt se det også, den ligger her. Og det er jo de her steder, hvor vi tilbage fra, da vi kørte på tilsyn for terrændæk, der har man jo laver jo de her kanaler, hvor føderørene til alle de andre rum, de løber jo igennem, og så er de så heldigvis isoleret, og så bliver de jo så lagt ind i de rum, hvor de skal ligge. Og det kan vi tydeligt se her, at det er altså her kanalen ligger, og det er fint nok. Temperaturen er stadigvæk kun på de 22-24 grader, ikke? Man tydeligt se, den kommer derud også. Så kan vi jo lige, nu vi alligevel har det, så kan vi jo se, hvorfor er det, vi også er opmærksom på, når vi tjekker terrændækkene for gulvvarmeslangerne, at man får dem med ud i falsene i vinduerne. Og det kan vi tydeligt se på termografien her, hvad det egentlig har af betydning, at vi har stort set samme, vi har selvfølgelig et lille temperaturfald, men vi har stort set samme temperatur med ud til vinduerne. Og det gør, at når man med sin bartære går på gulvet her, jamen så har vi altså også varme helt herude i vinduet. Havde det ikke været ført med ud i kanten her,
jamen så havde det jo virkelig været en kold zone, og den vil man i den grad tydeligt have kunne mærke. Så det her er ikke noget, vi som sådan laver altid på det her tilsyn. Nu er det kun fordi vi er her, vi har termografien, og det giver et meget godt grafisk spil af, at det er altså ikke uden grund til, at der er de her regler. Og det synes jeg faktisk er meget fedt lige at kan se. Så alt er godt her. Ja, her er vi kravlet på taget. Der er fladt tag her. Og vi er lige kravlet op for at tjekke op på, om alt er i orden op på taget her. Og har jo kommet en hel del sne. Har is her, hvor jeg står. Skal være lidt forsigtig med det. Men alligevel så kan vi godt tjekke, om taget her egentlig er i orden. Blandt andet så kan vi jo se, hvor effektivt vandafledningen egentlig er, når det begynder at smelte. Og selvfølgelig også indtil det har frossen her. Jamen her har vi jo afløbene. Og der er et afløb mere ned i den ende her, og man kan tydeligt se her, at de her kiler, der er lavet en kile herfra og hen til det afløb, og en kile ned til det andet afløb, den går endda også herop til. Her er der lavet en kile, der hele vejen går ned til afløbet der. Og det er simpelthen for, at det vand, der jo kommer i midten her, skal jo ikke bare ligge hernede, det skal også føres hen i afløbet. Så det fungerer, som det skal være. Vi har kontrolleret sternkanten herude for at se, hvordan er det lavet, og det kommer vi lige tilbage til herovre ved nedgangen. Vi kigger på de her gennemføringer, hvordan er de lavet, og vi kan se, blandt andet kan vi jo se, at der er ikke noget her, der er tødt, så der er ikke noget, der er aktivt her lige nu. Men det er lavet pænt og tæt og helt i orden, så der er ikke noget i det her, der giver anledning til bemærkninger. Men det er der lige her. Her der har vi jo et ovenlyskuppel med motor på. Og det er sådan, at når man har det stående, og man glemmer, at det står åbent, når det så måske kan give noget regnvejr, så sætter der en regnvejrssensor på, og den ligger altså hernede under isen. Jeg har lige fået den gravet frem her, der ligger den. Og den skal jo altså monteres, plus at det her plastik, det skal fjernes. Så når der kommer vand på den her, når det regner, jamen så uanset om man har glemt at lukke ovenlyset, så vil den stadigvæk lukke. Så det er en regnvejrssensor, den skal jeg lige have sagt til byggelærerne, at vi skal have monteret herpå, så det fungerer. Ja, så ellers er det her tagpap godkendt. Der er ikke nogen andre nævneværdige bemærkninger her. Så det er godt arbejde. Tak for det. Godt. Så er vi kommet udenfor. Vi har gennemgået huset indenfor nu her og føler os godt rustet til. Og de ting, der var, det var begrænset, hvad der var af fejl og mangler, men det er blevet påvist. Nu er det udvendigt. Og vi har gået det igennem med byggelærerne og bygherren, og jeg vil lige vise jer, hvad det er, vi gennemgår. Vi gennemgår selvfølgelig igen alle overflader, vi har været på taget. Der har vi en anden video af det. Men noget af det, vi bemærker, det er jo, at vi har en enkelt plade her, som er sådan gul, og der må have været noget fugt på den. Det kan være efter opsætningen, det kan også være før opsætningen, men i hvert fald så skal den her plade, den skal skiftes. Og som nævnt, da vi startede, der er jo ikke lavet gummifuge her udvendigt endnu. Det kommer de at lave inden slutafleveringen, så får de lavet gummifuge heroppe langs med, og det er fair nok. Vi gennemgår samtlige døre og vinduer for ridser og skrammer. Og her, den her rode har jo været sprunget, og den har de været skiftet, og der er de altså kommet til at ridse her foran ved monteringen. Byggelederen, han vil selvfølgelig prøve at se, om han kan få det poleret op. Kan han ikke det, så har han selvfølgelig lovet, enten så får de det malet, og det kan man gøre sådan nogle mobilmaler, der kommer og maler de her rammer uden at demontere det på stedet. Det er super smart, og de er gode til at ramme den rigtige farve. Og er det mere end det, jamen så skifter de simpelthen hele karmen her, eller rammerne her. Ja, så har vi jo selvfølgelig bemærket, at nedløbet her, det sætter ikke under tagnedløbet. Det her er godt nok lavet før, at det har monteret det, så hvem har lige skylden for det? Never mind. Det skal i hvert fald rykkes hernede i jorden, så det kommer hen og sætter centreret under tagnedløbet her. Ja, murværket har vi jo tjekket på et tidligere tilsyn, så på selve murværket har der ikke været noget. Vi går selvfølgelig det hele igennem igen for at se, om der skulle være sket nogle skader siden opmuringen. Ja, her kan vi se nedløbet igen.
Det er jo flere steder, hvor det er galt, og derovre kan vi endda se, at det drypper forbi lige nu. Så det er begyndt at tø heroppe på loftet, og her kan vi se, at det drypper forkert. Så selvfølgelig skal det ændres, så det sætter præcis hertil. Det her er jo sådan nogle skydestykker, at man kan skubbe ned over, men det kræver, at det kan komme ned i røret, så det drypper ens. Måske kan jeg dreje den der, så nu fungerer den. Det bliver også lavet om. Det er sådan nogle ting, vi følger op på. Her har vi en drænbrønd, og der sætter en pumpe ned i. Der var ikke noget strøm til den, så der skal altså graves op og sikres, at der kommer strøm til den her inden afleveringen. Og i den her, det er en spildevand. Det her det er regnvand, og det her det er spildevand. Og hernede der sætter der en rottespærre. Det har vi også kontrolleret, at den er monteret. Den er sat til. Og der er jo abonnement på sådan en, så det skal bygherre sikre sig, at den bliver tilset en gang om året og funktionstestet. Heromme på facaden her, jamen der har vi stadigvæk lidt opfølgningspunkter, at hardyplanken, der er sat på her, den har altså fået lidt skade her på kanten, og det skal males. Og det er fair nok, at byggelederen selvfølgelig siger, at det kan jeg altså ikke gøre nu. Det er simpelthen for vådt til, at vi maler. Så det er en af de mangler, eller fejl, der kommer til at stå efter afleveringen af huset, at det skal altså udbæres, når vejret tillader det. Og det er fair nok, det må bygherren jo selvfølgelig acceptere. Se så tilbage til det her med termograferingen, som jeg viste jer før indenfor, så er det jo ikke normalt, at vi kan termografere. Det er jo kun fordi, vi lige nu her har den her forskelstemperatur på udvendig og indvendig. Og så også fordi jeg vidste, at vi havde den her tidligere vandskade, at vi godt lige ville sikre os, at det nu også var lavet godt nok. Og min tvivl kommer mig lidt til gode, fordi vi har jo haft sindssygt hårde snestorm faktisk her. Og heroppe under, her hvor jeg peger her, der, og specielt lige der kan jeg se en ende af et bjælkespær. Og der er altså ikke lukket af her. Og det kan måske få mig til at stille spørgsmålstegn ved, om der er kommet fysende inde heroppe. Og har vi fysende inde på loftet derinde, så er det et helt andet problem, vi har. Fordi så har det jo ligget og smeltet derinde nu, og så ligger der jo vand oven på dampspærren. Og derfor er det super dejligt, at byggelæreren selvfølgelig siger, ingen problem, vi tager loftet ned, og vi kontrollerer, hvad det er, der er sket. Det kan jo netop være forklaring på, hvorfor de to hjørner, der er det hjørne her, og der er det andet hjørne hernede også, de har det begge steder. Og det er nøjagtigt det samme, vi ser der. Så der kan sagtens være kommet fysende ind også. Det går vi altså også ind i at sikre os, at det er udbæret inden afleveringen, så bygherren ikke står her med en eller anden kommende vandskade til følge af det. Så. Jamen ellers så har vi været rundt her udvendigt. Det er jo lidt det samme, vi ser hele tiden. Der er lige den sidste ting hernede med et ildmodbånd. Her mangler som sagt de her fuger rundt omkring. Og vi kan se her, hvordan det skal fungere. Her inde bag ved nedløbet, der ligger der jo det her ildmodbånd, hedder det. Det er sådan et bånd, der kan udvise, så det lukker fuldstændig af for det. Og det er jo den her dilatationsfuge, som skal sikre, at murværket kan stå og arbejde, uden at det giver nogle revner. Så har man ligesom bestemt og placeret det her bag ved nedløbet, at her der skal det altså revne. Og heroppe, her, der er det gået lidt galt, fordi det har i hvert fald ikke noget at være proppet ordentligt ind, og det er gået fuldstændig ud igen. Så det her ildmodbånd her, det skal altså skiftes hele vejen op, så vi får det etableret korrekt, og det bliver selvfølgelig bare gjort. Så til afslutningen på det her udvendige tilsyn og til afslutningen på den her foraflevering, jamen så er det jo, som jeg siger, alle overflader, der bliver kontrolleret, alt bliver funktionstestet, og det er sindssygt vigtigt, at vi har det her tilsyn, så bygherren, eller vrøvl byggelederen, han har cirka, i det hus her har han 14 dage, til ligesom at nå i mål med, at det hele det fungerer, inden at bygherren får sit hus. Og det er jeg ret sikker på, at det skal han nok nå. Så godt, vi var med her. Ja, vi er færdige med vores tilsyn med det her, vi kalder foraflevering, og nu skal vi selvfølgelig hjem igen. Næste gang vi kommer her, så er det jo det, vi kalder for slutaflevering. Og det er jo en nøgleoverdragelse
af huset til kunden, så det er deres hus for den dag. Lige så vigtigt som det er, at vi har været her på den her foraflevering, hvor vi jo har gennemgået huset på alle overflader, for at se, om hvad der er af fejl og mangler, at få dem meldt til byggelederen, så han kan nå at tage sig af det inden afleveringen. Lige så vigtigt er det jo også, at vi er her til den her slutaflevering, fordi alle de ting, vi nu har påvist, dem er vi også nødt til at sikre os, at de bliver udbedret. Det er ikke altid, at bare fordi vi melder det, at det så også, at der bliver gjort noget ved det. Og det gør vi altså ved at troppe op og sikre os og gennemgå hele huset, at de fejl og mangler, vi har påvist, at de bliver udbedret. Og det gør vi kun ved at være der. Samtidig med det, så kan der jo også i den mellemliggende periode fra nu til slutaflevering, der er jo stadigvæk 14 dage, og der er stort set ikke et fag, der ikke skal komme her. De træder jo også ind i huset og bruger huset, og de har værktøj med. Og der kan jo igen ske en ridser og skrammer og skader, og de kan komme til at ødelægge et eller andet. Så det opdager vi altså også ved den her slutaflevering, hvor vi tjekker huset for det hele igen. Så derfor, derfor er det vigtigt at have os med både til forafleveringen og slutafleveringen af husene. Så vi ses til slutafleveringen, som jo også er en glædens dag, hvor vi skal takke af for denne gang, hilse af med bygherren, høre til, om de har været tilfredse, og simpelthen lige evaluere hele processen her fra start til slut. Så ja, følg med. Vi ses.